Friends, og velkommen til den her video. I dag, der skal vi lave en video, jeg har glædet mig vildt meget til at dele med jer. Fordi dagens video, den bliver simpelthen en lille smule anderledes, end hvad vi plejer at gøre. Den her video, den er nemlig lavet i samarbejde med Librasse, og den er både sponsoreret og betalt af dem. Og den her video, der skal jeg prøve at kombinere noget snak med sådan lidt en vlog-type of video. Det er nemlig sådan, at jeg er i gang med at tage kørekort lige nu. Og som jeg sidder og filmer videoen lige nu, der har jeg faktisk været ude at køre for anden gang i hele mit liv i bil. Så jeg blev egentlig udfordret af Librasse til at prøve at køre bil med de her handsker på. Og I tænker nok, what the heck, Julia? Men det er det, jeg ligesom vil prøve at forklare jer lidt i dag. Og så skal I se nogle klip på, hvordan det gik mig ude i Los Bilos med Los Handskers på. Så lad os bare se at komme i gang, tror jeg. Jeg vil starte med at vise de her trusseindlæg, som egentlig er det hele videoen den handler om. Fordi Librasse har lanceret nogle nye trusseindlæg. Og de her nye trusseindlæg, de er faktisk super anderledes end de gamle. Og det, der egentlig er forskellen, det er, at de her, de er 5 gange mere breathable. Og så tænker I nok, what the heck. Men det egentlig betyder, det er egentlig bare, at du ånder 5 gange bedre igennem de her trusseindlæg. Og hvis der er nogen af jer, der ikke rigtig ved, hvad man kan bruge trusseindlæg til, så er det egentlig meget sådan en smagssag. Personligt så bruger jeg trusseindlæg sådan i starten og i slutningen med menstruation. Det kan være de dage, hvor man ikke bløder lige så meget, som man gør på sådan noget der på sit højdepunkt-agtigt. Det man egentlig også kan gøre, det er, at man kan bruge dem sådan hele måneden faktisk. Fordi de er sådan nogle her, nu vil jeg prøve at åbne pakken. Det er sådan nogle her små, fine, søde nogen. Som I kan se, de er meget tyndere end et almindeligt bind. Og de ligger bare sådan i trussen. I Los Trussels. Og så kan man faktisk ikke mærke, at de er der, så du kan have den på hver dag hele måneden, og så kan de ligesom sidde som sådan en barriere, eller hvad kan man sige, mellem din hud og dine trusser. Og så holder de dig egentlig bare sådan tør og, you know, all that good stuff. Men jeg tænkte, at jeg vil prøve at teste de her. Det her med, at de er 5 gange mere breathable, det, altså det kan man sige, det kan være svært at måle ud fra sådan down there, hvis man kan sige det sådan. Så det lige præcis, jeg har gjort, det er, at de har udviklet de her to handsker, som de sendte mig. Og den ene handske, den ser sådan her ud. Den er, den kan man sige, den er lidt tykkere materiale, eller i hvert fald sådan lidt mere plastikagtigt materiale. Og det, jeg oplevede ude på kørebanen, det kommer jeg også til at se, det var, at min hånd havde det så varmt inde i den her. Og så har de nummer to handske, som er lavet af sådan lidt mere, så dårligt at skrive sådan noget her, men sådan lidt mere åndbart materiale, hvis man kan sige det sådan. Så jeg var simpelthen ude at køre på manøvrebanen, hvis I ikke ved, hvad manøvrebanen er. Så er det sådan, første gang man kører bil, så skal man ligesom lære at køre bil. Hvis man kan sige det sådan, så skal man køre frem og tilbage og bakke og otte-tal og slalom og alle sådan nogle seje ting og sager. Og jeg var ude på manøvrebanen med de her handsker på, og det skal vi se nu. Okay, er vi klar til det her? Jeg er lige kommet på banen. Jeg har kørt en halv omgang indtil videre. Ej, det går faktisk godt indtil videre. Handsker er på. Hvad fint var det nu? Jo, ned med koblingen. Okay, nu skal jeg til at køre 8-taller, friends. What is life? Okay. Okay. Det er jo slet ikke svært, det her. Jules is not good at this. Hvis I nogensinde får mulighed for at køre med mig. Don't. Se, hvorfor kan din ikke dreje nok? Hey, der er en kejle. Status er pt, at jeg har det mega varmt. Og de her handsker gør det bare heller ikke lige super fede op, eller? Men jeg kan godt fortælle jer den her, ikke også? Kan I se, den klister sådan helt til posen? Det er fordi, den har det rigtig varmt. Ah. Jeg skal lige høre Karoline og Julia, kan I høre mig? Hvis I kan høre mig, så prøv lige at sende på jeres favoritlink en gang. Det er godt, tak Julia. Bootcamp, det her. Men jeg synes, det her det er mega grineren. Og faktisk, ikke? Det lyder sådan lidt, som om jeg er sådan halv psykopat, ikke? Men jeg synes, det er virkelig, virkelig så snakke med mig selv. Og det er for dit favoritlink igen, hvis der ikke er noget galt. I'm gonna say goodbye to you now, because I think... Oh shit. Så status er, at jeg har bakket slalom. Jeg har bakket i 8-taller. Og lyder fedt, men jeg tænkte, vi kunne tage den svedtest. Okay, så det er det hånd, der har pose den gamle bind på. Jeg ved ikke, om I kan se det. But that is fucked it. Og så har vi den anden hånd. Total tør. What is life? Nu skal vi til at lave parkeringer. Det er egentlig det, jeg har frygtet allermest. Min mor har ikke lavet en paletparkering i 16 år. Så hvordan skulle jeg være bedre, tænker man, ikke? Wow, master shot. Så vi har irriterende handske 1. Og så lidt mere behagelig handske 2. Min kørelærer, han havde engang opdaget, at jeg rendte rundt med de her handsker på. Det er meget godt gået, ikke? Jeg har lige lavet mit livs tre første paletparkeringer. I'm happy. Men jeg har det så varmt. Den er så svedig. Jeg, sådan, jeg kan mærke det. Jeg kan mærke det sådan kilde på håndryggen, tror jeg. Shit! Ui, hvor er kantstenen? I cannot see kantstenen. Hov. Egne parallelparkering done. Skal I se den? Skal jeg lige sikre parallelparkering for alle penge. Er det ikke den mest lige bil, I nogensinde har set? Jamen, øvelse gør mester. Er det ikke det, vi siger?
Man kan sige, nu ved jeg ikke helt, om jeg i fremtiden kommer til at køre med handsker. Jeg håber det ikke, vil jeg være helt ærlig at sige. Men hvis jeg så skulle altså ved den her hånd, fordi den er sådan lidt mere behagelig her på. Den her, den er bare sådan en klam. Og selvom jeg føler ikke, jeg har ordentligt fat på rettet. Okay, nu er vi færdige på kørebanen. Og det vil jeg sige, jeg endelig kan tage de her satanage. De har været på mine hænder i what? 3 timer nu. Men nu har vi endelig bare 10 minutters fri leg. Jeg tror, vi lige skal øve mig lidt på nogle parallelparkeringer. Men det har været sjovt at prøve at køre med de her på. Jeg tror også, min kørelærer han er stadig sådan lidt, what the heck, Julia? Oh my god. Og så har vi den anden hånd. Altså, den har det heller ikke mega fedt, men det tror jeg bare, det tror ingen hænder vil have ved at være spærret i 3 timer. Men den har det 1000 gange bedre. Den er slet ikke fugtig overhovedet. Så I guess, at det var det for min challenge. Og se, hvordan de her handsker, de holdt. Som I nok kan se, så var det lidt en udfordring for mig at køre bil første gang. Og det gjorde det ikke bedre, at jeg havde de der handsker på, kan man sige. Men det var en så grinerende oplevelse, og jeg glæder mig endnu mere til at få køre på, nu kan jeg godt fortælle jer. Og som I nok også opdagede på videoen, så havde jeg klart en favorit, og det er altså ham her, den nye fætter, som de nye trusseindlæg er lavet af. Og efter jeg lavede den video, så ville jeg egentlig gerne sådan der personligt prøve at teste ud og se, om det egentlig var rigtigt, det de ligesom prøver at sige, hvis man kan sige sådan. For nu er jeg ikke typen, der går med trusseindlæg hver eneste dag, men det har jeg faktisk gjort lige siden. Jeg har haft trusseindlæg på hver dag nu her, og jeg har begyndt faktisk rigtig, rigtig godt at kunne lide det. Jeg synes, det er meget rart, at man ligesom holder sig sådan mere frisk, hvis man kan sige sådan. Det her er måske alt for meget TMI for jer, I'm sorry. Men I ved, vi har ikke nogen grænser her, vel? Så det var egentlig bare det, jeg ville vise jer. De her nye trusseindlæg, man kan sige, de holder hvert til hvad de lover. Men det er selvfølgelig op til jer, om I vil teste det ud selv. Og udover at vise de her nye trusseindlæg, så skal jeg også announce noget mega spændende. Fordi Librense, de har lavet sådan en ny kampagnesite, og inde på den kampagnesite, der kan I faktisk deltage i sådan en mega nice konkurrence. Og den her konkurrence, der går simpelthen ud på, at I skal skrive den sang, som I elsker allermest i den her verden. Den sang, som sådan virkelig bare tager pusten fra jer, hvis man kan sige sådan, oh wow, mega dramatisk. Og ved at gøre det, så kan I faktisk deltage i konkurrencen om at vinde en drømmekoncert med jeres yndlingsband. Like, what the heck? Og udover det, så kan I også vinde et Spotify Premium abonnement. Og alt det skal jeg selvfølgelig nok linke ned i beskrivelsesboksen. Der vil være et link, som I kan trykke på, og så kommer I direkte ind på den nye kampagnesite. Men det var sådan set egentlig bare det, jeg ville vise jer i den her video. Hvis I gerne vil have, at jeg skal lave andre videoer med, hvordan det går sådan med at køre bil, så må I meget gerne thumbs den her video op. Og så må I meget gerne smide en kommentar med, om I selv bruger trusseindlæg, eller om I har tænkt jer at gøre det, eller om I overhovedet ved, hvad trusseindlæg gik ud på, fordi jeg sådan jeg har ligesom efterhånden lært ret meget om bind, både sådan i skolen og sådan noget. Men trusseindlæg, den er sådan lidt overset på en eller anden måde. Så det er nu, at vi bringer trusseindlægs poweren tilbage. Men tusind tak, fordi I kiggede med på den her video. I må have det mega, mega godt. Og så ses vi i næste video. Hej!